Gitte, lukker du for ovnen? Nej, det var Godt. Jamen, så har vi 120 tommelfingre. fuldstændig. Det vil næsten også smage godt med de der citroncreme. Ja, den hun lavede i det gode hjørne i går. Ja. Ej, den så god ud. Jeg kunne næsten smage den. Der havde vi jo lige været ude at gå, og så kom hjem og så fjernsyn. Nå, sparer man, så har man. Det er måske ikke nok. Det skal der være. Ellers så kan vi heller ikke. Men hvis nu man skulle have haft... Godt få det sidst. Er det det? Ja. Tak. Har haft sådan noget, for eksempel sådan noget fromage-ting i, så skal den jo være kold, ikke? Jo. Jo, men så er det, du skal gøre det, som Gitte siger. Nu kan Gitte fortælle dig det. Jamen, jeg lægger bare et vådt hvidstykke på. Oven på papiret. Ja, ovenpå papir. Ovenpå. Papiret. Ja, så inden du hiver papiret af. Nej. Jo, vi hiver papiret af, ja, og så lægger du... et vådt hvidstykke. Der kan man rulle den i utrolig lang tid. Så der kan den nå at blive kold, hvis nu man vil have noget koldt creme. Ja, for du kan lave med smørcreme. Ja. Men jeg har altså også engang prøvet, hvor jeg ved ikke, hvad der skete. Men den er tykkere, end den plejer at være. Den plejer ikke at være så